Jeg tror, at gymnasiet giver den største jobsikkerhed. Jeg tror, der er størst jobsikkerhed i gymnasial uddannelse. Jeg tror, at den uddannelse, der giver den største jobsikkerhed, er en akademisk uddannelse. Den uddannelse, der giver flest muligheder for job, er nok gymnasiet. Jeg tror, der er flest i min klasse, der vælger gymnasial uddannelse, fordi at vi alle sammen får at vide, at hvis man tager en gymnasial uddannelse, så har man sådan større mulighed for at få mere arbejde og sådan i fremtiden.